Vi har bedt en ægte kødelsker om at prøve smage tulip leverpostej med 30% mindre fedt. Hvad synes du så? Om hvad? Kan du smage, der er 30% mindre fedt i? Det smager rigtig godt. Ja, kan du sige noget mere? Ja. Om hvad? Om leverpostejen. Hvordan smager den? Ja, altså, du mener på sådan en skala fra 1 til 10? Ja, en god idé. Ja, altså, det smager rigtig godt. Ja, tulip leverpostej med 30% mindre fedt smager rigtig godt.